Der bliver børstet tænder. Putter du tandpasta på, så børster du tænder. Ja, så putter du det på. Så børster du dine tænder. Du skal børste. Hvor er du god, Viola. Godmorgen. I fanger os lige her på badeværelset, hvor vi alle sammen er i gang med at børste tænder. Emilias race. Yes, totalt. Jeg lavede en vlog til Simba-prisen for nylig. Og så skrev jeg lidt på min Insta, hvor der faktisk var rigtig mange af jer, der synes det kunne være vildt hyggeligt, hvis jeg begyndte at lave sådan flere hverdagsvlogs. Jeg var sådan lidt, jeg laver det samme hver dag, og det er overhovedet spændende at se, men der var mange, der var sådan, ja, gør det. Så ved I hvad? Nu prøver jeg faktisk, og hvor længe og hvor meget jeg kommer til at lave vlogs, det vil tiden vise. Men i dag har vi efterårsferie. Stadig. En af de sidste dage i efterårsferien. Hun er meget glad for den tandpasta der. Vi skal simpelthen ud og møde børste i Rosengårdscenteret. Viola kan rigtig godt lide børste. Hun har en børste bamse, hun knu elsker. Så vi synes, det kunne være meget hyggeligt. Du skal møde børste i dag. Så der sker jo lidt i dag, så der... Ja, børste. Så det var lidt en oplagt mulighed for at lave en vlog, hvor der måske sker lidt mere end bare everyday life. Kan du sige hej til kameraet? Hej, kæm. Hvad henter I? Børste! Du er lidt skeptisk over for det kamera, var her, Kakko. Ja, det er børste. Skal han have en kram? Kram. Skal børste have en møsser? Okay. Oh, bare så bare øjnene ned. Skal det? Okay. Så er vi i bilen. Hvad skal vi høre, Viola? Skal vi høre musik? Hvad vil du gerne høre? Bip. Okay, så hører vi bip. Vi kører børste. Nu kører vi i hvert fald. Hvorfor siger den bip? What's wrong? Der er en dør, der ikke er lukket. Er det måske bagved? Så er alle døre lukket, og vi kan køre nu. Der er små rådyr, dårdyr. Ej, hvor er de nuttede. Så er vi fremme. Lad os lige få klapvognen med os. Jeg har puttet den rigtig godt herom. Ej, men den er god at have med. Så er hun sat, og der er snacks i. Snacks i. Prøv lige ventetiden fornuftigt. Shopping til far. Kan vi se, hvem der er, Viola? Hvem er det? Ingen reaktion. Den virker ikke så glad. Ej, det er også mega skræmmende. Hvor er børste han? Daddy. Jeg vil bare lige sige, at køen er længere end Meet & Greet til Justin Bieber eller sådan noget. Altså, det er sindssygt. Ej, man får... Daddy. Jeg tror, hun får så rigeligt ud af det for at bare se ham her på afstand. Altså også. Kan du se, hvem der er? Daddy. Ja, det er børste. Er det bare den bedste dag i dit liv? Det er kerne min. Daddy. The show. Lige der. Der var en lille pige, der bare løb hen og gav ham de største krammer. Det var så nuttet. Ja. Så cute. Og Viola sidder bare og vinker og siger børste. Børste. Jamen, det er børste. Vi fik lige handlet til noget aftensmad, og nu er vi gået tilbage i køen. Viola har fået en bolle, og nu er der ikke særlig lang kø. Så nu kan hun møde børste. Vil du gerne det? Lidt træt, tror jeg faktisk også. Så er vi altså på vej hjem. Viola fik mit børste. Det var lige lidt umuligt at filme der, men vi har nogle meget fine billeder, vi kan se. Hun blev meget glad. Hov, nu taber jeg mad her. Det var godt, vi lige nåede det. Viola, må vi have set dine fine klistermærker? Nej, hvor er de fine. Hvor er citron hen? Blum. Ja, der er citron. Er de bare fine? Var det bare sjovt at møde børste? Og hvor er blomst henne? Kan du se blomst? Hey. Yeah. Var det sjovt, Viola? Ja. Yeah. Ja, du blev glad, og nu har du fine klistermærker. Ja, hun smilte faktisk til ham. Ja, hun smilte til ham. Det er ærgerligt, at vi ikke kunne få det, sådan det på optagelse. Det var rigtig sjovt. Hov, ja, vi skal... Bye. Følge Aske Nys. Kan du det? Så var det koncentrat, at du sige noget. Nej, det, jeg tror ikke. Jeg kan ikke nys. Vi er på vej hjem nu. Nogen skal sove lur om lidt. Jeg skal hjem og have noget frokost. Niklas købte frokost, fordi han var sulten. Jeg er også sulten, men jeg har mad derhjemme. Meget moragtig. Hvad skal vi hjem og lave? Måske burde vi rydde op. Måske burde vi studere. Måske burde jeg se bagdyst. Ej. Sikke en kontrast. Ja. Så den der lur der, jeg snakkede om, ikke? Hun faldt i søvn i bilen, og så skulle vi bære hende over i barnevognen, men så havde hun simpelthen sovet for længe, tror jeg. Så hun vågnede i det, at jeg tog hende op og der sad med. Jeg prøvede også at give hende en hue på, for det havde hun heller ikke fået på, og det var måske også rigtig dårligt kaldt. Men jeg puttede hende over i barnevognen og stod og vuggede den i sådan noget 20 minutter, uden at hun gad sove. Selvom hun lige var sove hele tiden. Så 10 minutters lur. Det er det, vi skal køre med i dag. Fuld gang i hende lige nu. Hvad har du fundet der? Hvad er det? Er det et jordbær? Har du det? Rækker du tunge til kameraet? Kan du række tunge?
I står lige oven på en vase, og jeg ved ikke, om det er særlig godt, fordi den har på en eller anden måde vendt billedet på hovedet. Men vi hentede lige en pakke på vej hjem. Skal vi kigge på dig i pakken, Viola? Skal vi åbne den? Se, mor åbner. Så nogle små fusser til dig udenfor. Hun kan nemlig ikke gå endnu, og fordi hun ikke kan gå endnu, har vi ikke købt nogle vinterstøvler, men vi kan godt mærke, at det begynder at blive lidt koldt, hvis hun skal ud og lege. Og måske når hun da at gå, før hun skal starte i vuggestuen. Ja, det er meget rart at have sådan nogle udendørs futter, som hun kan lege med. Vi har også nogle regnnogen, men de falder altså bare hele tiden af. Skal den åbnes? Vil du gerne se den? Se, er de ikke fine? Er det sko? Ja, det er til Viola. Futter. Ja, det er futter. Skal vi se, hvad der mere er i posen? Jeg var lige sådan, hvad er det her? Men jeg har købt en nederdel til mig selv, jeg skal prøve. Det er virkelig sjældent, jeg køber tøj til mig selv. Viola, der er flere ting. Det er handsker. Når du ligger og sover ude i barnevognen, så får du kolde fingre. Jeg købte lige sådan nogle lidt tykkere handsker end de der små sådan strikkede handsker. Jeg vinker lige til gennem, hvor du sidder. Er det sjovt? Kan du se, hvad det er? Tror du, det er en hue? Ja. Det er en hue fra, hvad hedder det? Mikline, den havde vi også sidste vinter, og jeg synes simpelthen, den var så god. Jeg synes virkelig, pasformen var god og sad godt på hendes hoved. Så, så jeg har simpelthen købt en igen. Hvad laver du? Hvad laver du? Hvad laver du? Vi er alle sammen lidt træt herhjemme. Ja, du vil gerne høre musik. Hvad laver du? Hej, aber. Siger du, hej, aber? Hvor sød du er. Vil du bare gerne høre musik? Hvad vil du gerne høre for noget musik? Bus. Bus? Julen er på bussen? Ja. Okay. Hvad kan du se? Kjole. Ja, en kjole, det er rigtigt. Ja. Ja, træt. Og sove, ja. Vil vi jo da gerne sove? Yes. Vil du hellere læse? Du spurgte lige, om du kunne få noget rugbrød med smør. Kan du det? Nej. Har du lagt klistermærken oven på Nana? Hendes dukke hedder Nana. Det er min gamle dukke, som jeg havde, da jeg var barn. Skal vi hænge dem der? Kunne det være sejt? Er det sejt? Prøv at se her, så tager vi dine bogstaver her. Så kan vi... det er svært at gøre med en hånd. Så kan vi... Kan du holde? Hvis du lige holder? Nej. Vi skal lave mad. Det er nemlig lige præcis tid, så vi skal lave mad. Vi skal have 50 shades of græskar, skulle jeg til at sige. En lille Hokkaido-bals. Og en butternut. Butternut-gush. Er de flotte? Kan du sige græskar? Ja, præcis. Det er to flotte græskar, vi skal have at spise. Kan man tromme på dem? Bum, bum. Ja, perfekt. Skal du også smage græskar? Og så skal vi have noget... Kylling! Jeg tror, jeg begynder at choppe noget græsk. Viola, må far få en krammer? Ja... Yeah. Må far få en lille på kinden? Hun gør sådan her. Må mor også få en kys på kinden? Hvor er det sød! Skal Viola have en kys på kinden? Nej. Okay, respekterer det. Muse! Du sidder og sidder kærlig. Hvor er du dygtig. Ja, du er dejlig. Ja, det er du er også. Dejlig. Og du er dygtig. Ja. Nå, jeg skal skære de her bæst her. Mami. Jeg kan ikke høre, om hun siger meget mere eller mig mere. Mere. Bare mere. De der skærebræt skal vi bare af med. Ja, det så jeg også en TikTok med. Jeg har sendt den til dig. Jamen, jeg ser ikke, hvad du sender. Nej, det gør du virkelig. Men jeg tror, at det, du sender, det kommer bare ud med en for YouTube. Ja, fordi du fortæller mig altid om det. Græskar. Ja, det er græskar. Skal vi Viola også have græskar? I med om TikTok, jeg så. Det var en ældre herre. Han stod og fik en lapdance af et toilet. Den har jeg lige sendt til dig. Der er ikke noget sluttidspunkt på det, du skal, eller hvad? No. Det er bare... Til det lys morgen. Du bruger en kastanje til at holde et kamera. Ja, bruger lige hvad man har ved hånden, ikke? Kan vi jo lige sige chop, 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 chop. Chop, chop. Yeah. Så er der græskar party.
Smager det godt? Nej, det er blevet. Det er kylling og noget estragon mayo og Hokkaido græskar og butternut squash. Nu har vi fået spist, og Niklas er ved at natte Viola. Han skal til noget fest ude på sit studie, hvor mig og Viola kører ham ud. Og målet er, at hun falder i søvn på vejen, så virkelig fingers crossed for det, eller så får jeg mig en hyggelig puttesession. Det ville være dejligt nemt, hvis hun alligevel falder i søvn i bilen, og jeg bare kunne bære hende ind, og at jeg kunne sætte mig ind til bagdyst. Det gad jeg rigtig, rigtig, rigtig gerne. Men det er i hvert fald det, der er planen lige om lidt. Nå, men jeg snakkede jo om det der med at putte et barn i bilen. Den gik ikke helt. Kan du sige godnat? Far, jeg har ikke nej. Far er til fest. Vil du have en banan? Okay, du får en banan. Klokken er 8:45, og jeg har endelig fået lille pin til at sove, så nu vil jeg gerne se noget bagdysten på sofaen og slappe lidt af. Ja, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her vlog. Jeg håber, at I synes, det var hyggeligt. Jeg håber, at jeg finder muligheden for at lave nogle flere vlogs, hvis I godt kan lide at se dem. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Husk at nå at subscribe, hvis du ikke vil gå glip af mine videoer i fremtiden. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med.